Mælferparken står over for en omfattende renovering, og for at få en fornemmelse af omfanget af sådan et byggeri, havde arkitektfirmaet Christensen og Rothbøl inviteret på studietur til Aarhus og Aalborg. På turen deltog 27 personer, og der var repræsentanter fra organisationsbestyrelsen, afdelingsbestyrelsen, idé- og beboergruppen, tekniske rådgivere og administration. Første stop var Rosenhøj ved Aarhus. Den administreres af Boligforeningen Aarhus Omegn. Rosenhøj står også over for en større fysisk helhedsplan, som Mælferparken gør. Poul Erik Skov Hansen fra Boligselskabet Aarhus Omegn tog imod og fortalte og viste rundt. Byggeriet var endnu ikke påbegyndt, men en prøvelejlighed var etableret, og den blev vist frem, og de deltagende så på lejligheden med stor interesse. Efter besøget i Rosenhøj gik køreturen til bebyggelsen Skellagergården i Hasseris vest for Aalborg. Her har Hasseris Boligselskab også en stor helhedsplan i gang. Hasseris Boligselskab, afdeling 6, renoverer en afdeling med 463 lejligheder. Efter renoveringen bliver der 393 lejligheder. Sagen omfatter tilgængelighedsarbejde, tage og facader renoveres og installationer udskiftes. Der udføres helt nye friarealer. Sagen har et totalbudget på 367 millioner kroner. Det var yderst interessant at besøge Skellagergården, da det blandt andet indebærer, at beboerne bor i deres lejligheder under hele renoveringen. Noget andet meget interessant ved Skellagergården var, at Skellagergården er så stor, at man kan se bebyggelsen inden påbegyndt renovering, under renovering og efter renovering. Skellagergården har prioriteret deres udearealer højt. Turen var yderst interessant, og vi takker arkitektfirmaet Christensen og Rothbøl for en interessant tur.